Det jeg gør nu, det er, at jeg får den her, den har jeg renset, men jeg skal lige have renset den her, som er kølepladen. Tele ud, tele ud, sådan der. Den skal lige have renset for de gamle rester af kølepasta, og så skal den have en frisk tur med kølepastaen. Og så skal den samles, og så det mindste er jo nok at få grafikkortet på bundkortet. Det værste er, at vi skulle nok at få bundkortet tilbage i maskinen, for der var eddermuk med mange konnektorer rundt omkring og ledninger og alle de der ting. Så det skal nok blive sjovt. Vi får se, om det går godt. Men jeg har da i hvert fald tænkt mig at kaste mig ud i det, fordi nu har jeg jo ligesom, nu er der jo ingen vej tilbage. Så vi får se. Det var det her crustiness, vi skulle have fjernet. Det er sjovt, bortset fra det. Hvis der er nogen, der har en forklaring på det her, må I gerne skrive det i kommentarerne under videoen. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det, men prøv at lægge mærke til, kølepastaen herover er sådan helt fast. Altså, den er en lille smule klistret at røre ved, men den er sådan rimelig fast. Og jo længere vi kommer herover, jo mere slatten er den, jo mere flydende er den. Det synes jeg egentlig er skægt. Men det kan selvfølgelig være, jeg ved ikke, det kan selvfølgelig være, fordi at det har været varmere her. Alt andet lige sådan rent intuitivt må man jo formode, at ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Nej, det har nok snart været koldere herovre, fordi at man kan sige, køleslangerne, de ender herinde under, altså under kårpladen her. Så det vil sige, at den største køleeffekt er nok her. Det er jo også der, hvor GPU'en er, kan man sige. Så det, jeg ved ikke, om det er fordi, at det er sådan, at det har været bedre til at køle herover, fordi at man kan sige, lige finder kortet frem, så er det jo, altså det er jo, den plet der, det svarer jo sådan set til den kreds her, fordi den her, den skal vende sådan herovre på. Det er jo alle sammen ram kreds, så jeg kan ikke rigtig se, at der skulle være nogen forskel på temperaturen på de kreds. De burde blive præcis lige varme, alle sammen. Så det var sådan en lille kuriositet. Men opgaven den går på at lige få gjort det her nogenlunde rent. Det behøver ikke at være sådan rent at se på, men jeg skal have noget frisk kølepasta på, og det skal der ligesom være plads til. Så jeg prøver at skrave lidt på det, og så ser vi, om ikke jeg kan få det af. Smutski af med dig. Sådan der. Så mangler vi bare selve CPU'en, eller GPU'ens. Og det er faktisk rimelig fladt ind i midten, men alligevel bare for en ordens skyld, så vælger jeg altså lige at tage det her af, fordi det er sådan lidt, hvis sådan en klat, den ligesom kan komme til at være i vejen for, at den har fat i hvis en klat, den kommer til at forhindre det i at få rigtig fat, så kan det kan helt sikkert være noget af det, der har betydning for, hvor længe løsningen lever efterfølgende. Det her, det er jo noget. Altså, det her problem er, som jeg har forstået det, egentlig opstået på grund af dårlig køling eller mangelfuld køling. De her IMAX, det er meget smart, at man har det hele samlet. Det ser jo elegant ud, alt det der, man har det hele samlet i et kabinet, men der er ikke, nær den samme køling, så det kræver virkelig, at man gør meget ud af at designe kølingen effektivt. Sådan der. Og selvom det ser meget imponerende ud, det her setup, så har det altså ikke været nok. Så jeg skal i hvert fald sørge for ikke at gøre det værre, og derfor så skal jeg sørge for, at der er tilstrækkelig mængde køling på alle de relevante dele. Godt så. Så jeg har mit GPU-bord. Jeg har sat den her skumfidus på igen, som jeg tog af. Den der skumfidus, der sad her rundt om, den er kommet på igen. Og jeg har den her på bagsiden. Jeg skal lige have monteret den her ring på bagsiden, som sidder med de her skruer. Og det er det, der ligesom sættes op i køleprofilen. Så hvis jeg lige gør. Det må være sådan her, den ender med at sidde. Det ser rigtigt ud. Yes.
Godt, så den skal have nogle påført nogle klatter af kølepastaen. Så det sætter jeg lige op til at gøre. Godt. Jeg har min tube kølepasta. Der er til rigtig mange køleplader i den her tube, vil jeg gerne lige pointere, men ja. Stor indkøb. Jeg tror ikke, jeg får brug for kølepasta resten af livet. Det kan jeg i hvert fald ikke lige forestille mig. Nå. Som sagt, så tog jeg et billede for at kunne huske det, men nu må så sige, at det her, det var faktisk ikke, det var strengt ikke nødvendigt her, kan man sige, ved nærmere eftertanke, fordi at jeg kan jo gøre det jo ikke pinligt rent. Så jeg tilføjer noget kølepasta. Og det vigtige, det er, at der skal være nok. Det splatter lidt ud til siderne og så videre, men det er jo ikke elektrisk ledende, så det er sådan set ikke noget problem. Hellere for meget end for lidt, men omvendt, så skal der jo heller ikke være så meget, at altså laget må ikke blive for tykt, fordi det går faktisk ud over varmeledningsevnen. Så jeg prøver at plastre lidt på her. Det burde være rigeligt til formålet. Jeg skal lige have en slat mere herop. Nej, det tror jeg på det her. Godt. Så prøver jeg at tage den her. Sætte den her på. Lad os prøve, nu har jeg ligesom sat den ned, lad os prøve lige at tage den af igen. Lige en eftertanke. Så man tager den af igen, når man har sat den på. Og det gør man, fordi at, så får vi lige dobbelt tjekket, at jeg faktisk har dækket det korrekt. Og hvis vi kigger her, så kan vi jo se, at CPU'en, eller GPU'en, det hedder ikke, det er ikke en CPU, det er en GPU, der kan vi se, det har jeg dækket korrekt, fordi at det hele er tele. GPU'en har fået nok. Den er dækket over det hele, så det er fint. Jeg kunne godt lige give den lidt mere klat på de her flashkredse. RAM-kredse. Fordi der er det ikke helt dækket nok, og jeg kan se, at jeg har slet ikke dækket heroppe de her, så de får også lige lidt ekstra klat. Bare lige for en ordens skyld, for at vi er helt sikre på, at alt er, som det skal være. Hellere for meget end for lidt. Det har jeg sagt en gang. Jeg siger det igen. Og der. Så lige får lidt frisk på. Godt. Så skal den også lige have herovre i hjørnet. Når først jeg kommer i gang, så er det næsten ikke til at stoppe igen. Godt. Det må være det. Så tror jeg, jeg samler den for real. Yes. I øvrigt, dysen til mit silikone. Når man skal tømme sådan en dyse, sådan så der, som jeg er sikker på, at det også virker næste gang, så kan man bruge sådan et trykluftsting her til lige. Så fiser det lige ud. Så. Sådan en. Bare et lille tip. Nå, lad os se, om vi kan få samlet svinet igen. Og sådan der. Og så skal den strammes. Og for at kunne gøre det, så er jeg nødt til lige at have et eller andet, jeg kan holde mod med her. Så. Så tror jeg på det. Så er der i hvert fald masser af snask. Og det kan jeg også se. Og den er jo selvfølgelig kun spændt fast på CPU. Jeg bliver ved med at kalde det CPU'en, det beklager jeg meget. Det er en GPU, men den er selvfølgelig kun spændt fast omkring GPU'en med det her setup. Så de andre kredse, der ligger rundt om, der er det mere sådan, altså der er ikke direkte tryk på, men det er derfor, der skal være nok, så man kan se, at den kan flexe en lille smule printet. Og det er derfor, der er sådan, at der skal ligesom være et lag, der er tyk nok til, at, er sådan, at det stadigvæk danner den termiske forbindelse. Fordi hvis der er sådan, at der ikke er nogen, hvis de ikke berører, om det så bare er en tiendedel millimeter, der er imellem overfladen af komponenten og så kølepladen. Så meget som en tiendedel millimeter luft, det er nok til, at effektiviteten af kølepladen den falder til næsten ingenting. Det betyder utrolig meget, for luft er isolerende.
det er derfor, det er sådan, man lavede hulmur i sin tid. Det er derfor, det er sådan, at altså, det er den smule stillestående luft, der er der, det vil virke som en termisk isolator, og dermed så virker det ikke. Så det er derfor, det er så vigtigt at få kølepasta på. Det, må man, det step må man altså ikke springe over. Det er meget, meget vigtigt. Jeg går videre i systemet, han har sagt, i processen. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få det sådan der. Få det muffet på bundkortet. Vores fine bundkort. Så vi har vores samlede grafikkort her. Og det må så være et spørgsmål om, at den lige skal klik, sniges herind og vippes ned. Det er ligesom gammeldags ram. Det ser rigtigt ud. Og en god trykprøver, det er at tjekke, at skruehuller passer. Så hvis de passer, så går det nok ikke helt galt. Og det gør de. Så det tror jeg som det første, at jeg lige vil spænde til i de skruehuller her. Sådan, så det er sådan, vi reducerer mængden af mekanisk stress, vi påfører stikket heroppe. Sådan der. Og vi kan lige så godt få forbundet den første connector af mange. Det var connectoren til kølepladens temperatursensor. Så en af de temperaturer, den måler, det er temperaturen i selve kølepladen. Og den er nu sat i. Det vil være nederen at få det sat i, og det vender modsat alle de der ting, som man ikke kan komme til. Det vil være rigtig nederen at opdage, når først man har sat den i computeren. Så rigtig nederen. Så jeg tror, det vigtigste råd, jeg kan give, det er at tage den med ro. Stille og roligt. Tænk dig om. Gerne sådan ligesom tænk dig om en ekstra gang, før det er sådan, at du samler alt for meget. Fordi at ellers så... Ja, så ender det galt. Den her, den tænker jeg, at jeg nok er nødt til at skrue i også, fordi ellers så synes jeg, sådan, så flapper det lidt for meget, så det vil jeg lige gøre med det samme. Jeg tror nok, at det her, det var den skrue, jeg skulle bruge. Sådan der. Så har vi sat den sammen. Bundkortet begynder at ligne sig selv. At det næste skridt, det må være at få sat chassiset tilbage op på bordet, og så begynde at tænke i, hvordan fanden jeg får samlet bundkortet, så det sat tilbage i chassiset. Så det vil jeg lige sætte op, og så vender jeg tilbage til. Prøv lige at kaste et blik her. Stik. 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 Stik, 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 stik. Og så har jeg sikkert overset nogen. Nå, vi får se, hvordan det går. Det er jo kun én ting at gøre, det er at kaste ud i det. Så det gør jeg. Den skal herned og hvile på en eller anden måde. Og jeg tænker, at jeg måske lige er nødt til at først lige at finde. Der havde lige gemt sig et lille stik dernede, der lige troede, det kunne snige sig udenom. Hvor fanden skal den sidde hen? Den skal sidde. Nå, jeg var lige nødt til at slukke kameraet et øjeblik, fordi jeg lige skulle bande. Jeg havde lige brug for at sige nogle ting, som man ikke kan sige på kamera. Sådan er det. Ser I? Nu skal jeg lige se, om jeg kan filme det, hvis jeg lige holder en finger. Kan I? Den der. Det der. Det stik. Da jeg var færdig med at skrue bundkortet i, og samle, altså alle skruerne var fastgjort, og alle ting var fastgjort, så opdagede jeg et stik uden ledning. Den famøse ledning, den havde ligesom faldt ned og gemt sig dernede. Det havde jeg selvfølgelig ikke opdaget, så jeg måtte lige begynde forfra. Af med hele svineriet og samle ledning igen. Det havde jeg lige brug for at bande lidt over. Sådan er det. Ja, når man gør det første gang, så skal man lige lære. Så lad det være et råd til jer, hvis I skal igennem den her mølle. Hold nøje med alle stik, fordi at, mand, der er mange. Så yes. Næste skridt. Nu sidder bundkort og grafikkort og køler og det hele og min blæser her. Det hele det sidder som det skal. Alle stik er samlet. Tror jeg nok. Så næste skridt, det er jo at få sat skærmen på. Så vi kan se, om det virker. Så jeg vil prøve at montere LCD-panelet, og så bare tænde for den, uden at sætte glas på og alle de der ting, fordi at, ja,
Så kan vi i hvert fald se, om det virker. Så det vil jeg prøve nu. Godt. Jamen, hvis ellers det virker, så burde det være nok at sætte strøm til nu. Så jeg skal lige finde min ledning her. Den ligger her, og så kommer den her, og så kommer den her. Ja. Nej. Sådan skal den ikke lyde. Sådan skal den ikke lyde. Hvad har jeg glemt? Så prøver vi igen nu, hvor jeg har husket at sætte ram i. Jeg ser ikke nogen lyserøde lodrette striber. Kunne vi være så heldige, at vi faktisk har fikset det? Det virker sgu. Se nu der! Yes, done. Den er sgu fikset. Awesome. Lad os se, om den burde færdig. Før der kom den aldrig videre. Den viste bare de der striber og så æblet. Og så skete der aldrig mere. Så nu må vi se, om der er sådan, at den faktisk kommer helt igennem boot. Og viser et fornuftigt billede på skærmen. Oh!